Hvad skal der ske i dag? Jamen, jeg skal ud og springe faldskærm. Det skal du nemlig. Ja, det bliver fedt. Er der nogen speciel årsag til, at du skal springe i dag? Jeg skal indløse en konfirmationsgave til min søn. Ja. Mm-hmm. Nu sker det. Og nu sker det. Jamen, skal vi ikke bare gøre det? Jo. Se, stå. Lad os gøre det. Velkommen ned. Ja, tak. Tak for turen. Tak for det.